og velkommen til den her video og til min kanal her på YouTube. Jeg har fået en del henvendelser omkring hvordan man installerer mods til Sims 4, så nu tænkte jeg egentlig, det var nemmest egentlig bare at lave en video omkring det. Så hvis du har prøvet det før og godt ved, hvordan man gør, så det her er ikke en video for dig. Men hvis du er usikker på, hvordan man installerer mods til Sims 4, så er jeg sikker på, at du godt kan få noget ud af den her video. Jeg kunne egentlig godt tænke mig at gennemgå installationsprocessen trin for trin. Både fra, hvordan du downloader dine mods og dit CC, altså dit custom content, til hvordan du installerer det, og også hvordan du sikrer dig, at de egentlig fungerer, som de skal. Jeg har lagt mine mods over i en mappe på skrivebordet lige pt. For at få dem væk fra min mods folder, så jeg kan vise dig, hvordan man gør. Jeg tænker, at jeg vil vise dig, hvordan man installerer et meget populært mod, som er Pandasama Realistic Childbirth, som er et mod, hvor fødslerne i Sims 4 egentlig bliver gjort mere hvad kan man sige, realistiske. Jeg kommer ikke til at vise dig, hvordan gameplayet er, for hvis du vil se det, så ligger der faktisk en del andre videoer på YouTube, men ellers så synes jeg også, at du skal have oplevelsen uden at se en video først. Det vil jeg ikke gøre. For at installere et mod på din computer til Sims 4, så er det vigtigt, at du finder din stifinder frem. Det gør man i dokumenter, whatever. Når du er inde i dokumenter her, så ligger din Sims 4 mappe under Electronic Arts, men den ligger også der, hvor du har installeret den, det vil sige der. Og det, der er vigtigt, det er egentlig, at du finder den, der ligger i dokumenter, og ikke den, der ligger på din lokaldisk. Så går du ind under Electronic Arts og Sims 4, og herinde, der har du en mods folder. Det er her, du placerer din mods. Der ligger nok den der i forvejen. Det gør der hos mig. Bare lad den være. Hvis der ligger noget, så skal det nok blive der. For så at finde et mod, det finder vi på internet. Pandasama Childbirth. Den kommer faktisk frem som nummer 2. Det er sådan ret populært mod. Der. Så nu kommer vi ind på hjemmesiden, hvor man kan downloade det. Det er et ret fyldigt mod. Det vil sige, at der er en del gameplay i det. Det er nok et af de mods, jeg har, hvor der faktisk er mest gameplay. Og der er et link til, hvor der står Go to Download. Så det prøver vi da lige at trykke på. Der gik vi forbi. Ja, download version 1.67. Den downloader lynhurtigt. Og den ligger jo så i dine overførsler. Altså en måde, som jeg gør det på, sådan har jeg altid gjort det. Jeg tager den, så klipper jeg den, går til dokumenter, Electronic Arts, Sims 4, mods, og trykker sæt ind. Dit mod ligger nu det rigtige sted. Dokumenter, Electronic Arts, Sims 4, mods. Hvis der ikke er en mods folder i Sims 4 her, så skal du være sikker på, at det er den her sti. Så må du godt lave en mods folder. Hvis det er den forkerte sti, så kommer det ikke til at virke. Jeg har ikke prøvet at installere mit spil, og der ikke ligger en mods folder. Godt. Nu har vi lagt moddet herover i. Nu skal moddet udpakkes. Og det kan man gøre på mange forskellige måder. Jeg tror, at på min, der faktisk bare er en, der er
indbygget. Jeg har også en, der hedder Power ISO. Det er også et program, du kan bruge til at udpakke med. Der er også et program som det her. Jeg kan bedst lide det andet. Men hvis du ikke har det, og der står sådan en udpak her, så er det vist bare blevet en del af Windows, at man bare kan pakke ud. Nu er den pakket ud. Nu kan du slette den, hvor der er en lynlås på. Den skal vi ikke bruge mere. Og så kan vi gå herind, og der ligger dit mod. Når du er i din mods folder, så må der godt ligge flere mapper her, men din mod skal ligge i første sti. Den må ikke gå længere ind. Det vil sige, du kan ikke lægge en mappe her, og så lægge dem derind i. Det må du ikke. Så er det heller ikke sikkert, at de kommer til at virke. Sletter lige de her to igen. Slet. Nu har du egentlig installeret det her mod. Det er meget godt at lade det her stå, sådan, så du kan se, hvad det er for en version, der er installeret. Fordi når der kommer nye pakker til dit spil, så skal den, der har lavet moddet, ligesom opdatere moddet, sådan, så det passer til den nye pakke. Så der kommer hele tiden nye versioner. Og det er ikke altid, at man får besked om det, så en gang imellem, så kan man opleve, at spillet det bare lagger, og der sker en eller anden fejl, og så må man altså finde ud af, hvad er det for et mod, der går noget galt i, ikke? Men nu er det installeret. Det virker, kan jeg så sige, for jeg har spillet med det i dag. Men måden, man undersøger på, om det virker. Nu tager jeg lige min egen mods og lægger herover i. Den eneste måde at finde ud på, om det virker, eller om der er nogen fejl ved det, det er ved at åbne spillet. Så når man åbner spillet, så kommer der sådan en boks frem, hvor man kan se, hvilke mods man har installeret. Og det er faktisk rigtig smart, fordi der kommer også noget troubleshooting der, så hvis der er et problem med et af modsene, så kommer den måske frem der og siger det. En ting, du lige skal huske at tjekke, det er, at inde i indstillinger under andet, at mods og script mods er slået til, fordi ellers så gider de heller ikke at virke. Når spillet opdaterer, eller du har købt en ny pakke og har installeret noget nyt, så kan de godt være slået fra, så det skal lige tjekkes en gang imellem, at de er slået til. Hvis du har et mod, der ikke virker, så kan det godt være, at der problemet ligger. Men ellers så synes jeg bare, at vi skal åbne et spil, og det bliver bare det spil, jeg har gang i, som det er lige nu. Du skal ikke tage dig i ikonet, det hakker sådan der, det har du gjort hele dagen. Ja, så inde på huset. Det er faktisk også et eksempel på et mod, du kan få en ny loading screen. Yeah, mit hus. Man kan se, det er jul. Kan jo godt lige give en lynroomtur her. Ovenpå er ikke så mange ting endnu. De har ikke så mange penge. Kælderen. Ja. Nå. Lad os kigge på det. Vi skal egentlig bygge. Og så skal vi over i objekter eller genstand. Og derinde, der kan vi filtrere objekterne, sådan, så den kun viser dem, vi har hentet som custom content, og viser dig lige, hvordan man gør. Så her, der er alle genstande, og vi skal så over i filtrere og content og custom content. Den klikker du på.
Og der er simpelthen alle genstande fra mine mods eller CC. Og vi kan lige prøve at finde noget fra Panda-sama. Her der er en pool, man kan føde i, så man kan føde i vand. Så skal vi lige bruge en seng. Og de der puder, de er også fra Panda-sama. Så har vi en meditationsbold. Og den kan du også få i lyserød. Ja, men det virker, så det var egentlig bare det. Jeg tror lige, jeg vil vise nogle af mine yndlingssider her. Jeg skal ud af det. Et sted, jeg finder mange af mine mods, det er på YouTube. Jeg skriver simpelthen bare mods 2024, eller best mods, eller et eller andet. Og så kommer der en masse videoer frem, hvor de fortæller om hvilke mods de synes, der er essentielle. Og ja, det er en god måde at finde inspiration på, hvis man godt vil finde ud af, hvad for nogle mods der er. Og det samme kan man jo gøre med custom content. Og der går jeg egentlig bare ind og skriver Sims 4 CC Haul, og så kommer der videoer frem, hvor de laver haul, ligesom Scene Haul eller et eller andet. Og der kan man også give det en kategori. Som Fairy, så kommer der CC frem med Fairy. Så hvis man har en god kategori, kan prøve at skrive toddler toys. Se hvad der kommer frem. Meget med CC bliver egentlig downloadet på Patreon, men det er sjældent jeg finder mods og CC på Patreon. Det er ligesom om det er sådan en side, hvor de lægger det op, så man kan downloade. Og noget er gratis, og andre skal man købe. Så kan vi gå til Sims Resources, som jo bare er en fed hjemmeside og søge efter custom content på. Altså der er alt herinde. Og der kan man både søge i kategorier, eller man kan skrive, hvad man gerne vil søge på. En ting jeg godt kan lide at finde, det er sådan noget som lys, så vi kan prøve at skrive candles. Se hvad der kommer frem. Prøv at se de der. Ja. Og du kan downloade alt det du vil, men betaler du ikke, så skal man lige vente de der 10 sekunder. Ja, så vil jeg egentlig bare vise de to, jeg følger derinde. Ikke fordi jeg går så højt op i det, men de laver noget, jeg godt kan lide. Og på en side med så mange creators, så det er de to, jeg har fundet indtil videre. Så ja. Så er vi gået til den sidste, som er Maxis Match. Og de laver også bare nogle fede ting. Og hos dem, der er det nemt at gå til, fordi du går bare op i navigation, og så ligger det i kategorier, klar til at browse igennem. Og en kategori, som jeg bruger meget herindefra, det er poses. Jeg skal lige huske, hvor den er henne. Der. Men det er næsten en video for sig selv. Altså hvis du bruger poses, så skriv gerne, hvis der er nogen du godt kan. Og hvis ikke, så skriv, hvis jeg skal forklare, hvordan du gør, hvis det er noget du er interesseret i. Men jeg tror, at det var det for den her video. Jeg skal nok skrive, hvad jeg har brugt, og hvor du kan finde de ting. Hej!